Goddag og velkommen til pejsebrænde.dk, hvor vi i dag vil kigge på, hvordan du bestiller vores produkter. Det første du gør, er naturligvis at skrive www.træsand.dk. Herefter kommer du ind på forsiden, som altid er repræsenteret ved de tilbud, som er aktuelle her nu. Du kan kigge nærmere på dem alle sammen ved at køre ned på scrolllinjen. Når vi har kigget lidt på dem, kører vi op igen. Til venstre i kategorierne er der informationer omkring vores produkter. Dem vil jeg gennemgå på et senere tidspunkt, da vi i dag koncentrerer os om, hvordan du handler hos pejsebrænde.dk. Når du har kigget lidt på alle de gode tilbud, går du ind i midten af skærmen, hvor der står bestil brænde her. Lad mig gøre klart med det samme, at når man trykker på bestil brænde, er der ikke foretaget et køb. Det sker først senere i processen. Så vi starter med at klikke bestil brænde her, hvorefter vi kommer ind på selve webshoppen. Til venstre vil du kunne se kategorierne, som er hos pejsebrænde.dk, startende med brænde. Hvis vi kører lidt længere ned, kommer vi ned til træbriketter og til sidst til træpiller. I dag har jeg brug for at bestille lidt træpiller til pillefyret, og jeg har også brug for at bestille lidt brænde, da det jo er tid og sæson for lidt lejrebål. Men vi starter med det, der er vigtigst for mig, nemlig træpiller. Jeg vil gerne bestille nogle Neova, og det vil jeg gerne i 25 kilo. Så vi trykker her. Så kommer du frem til pallebestillingen, som starter med en palle og kører videre ned til x antal paller, som du nu har brug for. Vi kører op igen, og i dag har vi brug for 4 paller, og som du kan se, bliver tilbuddet jo bedre og bedre. Så jeg tager denne her med 4 paller, som er på tilbud i dag, og trykker køb nu. Der er endnu ikke foretaget en reel handel, blot en bestilling. Så kommer vi ind på siden, hvor vi skal tage stilling til, hvordan du ønsker den leveret. På fortoget, med kran eller med truk. I dag vælger vi blot fortoget. Vi lægger varen i kurven. Vi blev enige om, at vi også skulle have lidt brænde til lejrebålet. Så vi går ind og vælger noget birk i dag. Den er hernede. Og der er godt nok tilbud på 2 paller, men jeg tror kun jeg får brug for en. Så vi trykker køb nu. Og den skal også bare på fortoget. Så vi lægger i kurv. Her har vi vores samlede ordreoversigt. De 4 paller træpiller Neova, som jeg har bestilt. Samt en palle birk. Nu har vi bestilt, og vi er enige, det er en gang. Så vi er klar til at gå til kassen. Når vi kommer frem til kassen, er det muligt at oprette sig som ny kunde eller logge ind, hvis man har handlet hos pejsebrænde.dk før. I dag vælger vi at starte forfra og gå ind til information om min konto. Og det første vi gør er lige at blive enige om vi er mand eller kvinde. Og jeg er mand, så jeg skriver mit navn her. Det er Morten. Og efternavn er Holm. E-mailadresse er morten@træsand.dk. Hvis det er til firma, kan vi også skrive firmanavn på, men det er blot til os selv, så jeg skriver adressen her, Nyvangsvej. Jeg rammer tasterne, Nyvangsvej 1, og det er 4160, og det er i Herluf Magle. Og land er Danmark. Telefonnummer er 31 19 09 49. Fax, hvis vi ønsker at bruge den. Derudover skal vi også tage stilling til, om vi ønsker et nyhedsbrev. Og det gør vi, så vi tryster her. Så har vi brug for et password. Det taster vi ind her. Det skal bruges, hvis vi ønsker at bestille en anden gang. Så trykker vi på fortsæt. Og så skal computeren lige tænke lidt. Din medlemskonto er nu oprettet. Og så trykker vi fortsæt. Vi skal nu tage stilling til, om vi ønsker en almindelig levering eller en ekspreslevering. Så er det inden for 7 dage. Vi tager en almindelig levering inden for 14 dage. En sidste kommentar, det har vi ikke. Så vi trykker på fortsæt. Hvordan ønsker vi at betale? Det
Det kan foregå enten ved bankoverførsel, kontant med modtagelse, betaling med dankort eller kreditkort. Vi vælger kontant med modtagelse. Så trykker vi lige her på test, test, test og trykker fortsæt. Så er vi kommet ind til ordreoversigten, og her kan du se, der står, jeg er klar til at handle. Der er en oversigt over, hvad har vi bestilt. Vi havde bestilt 4 paller træpiller og en palle birk, og vores leveringsadresse er korrekt, og inden for 14 dage er også helt fint. Selve beløbet er herover. Der er ikke nogen kroner til levering, da det sker på fortoget, og det sker inden for 14 dage. Momsen udgør også et beløb naturligvis, og det totale beløb er nederst. Nu har vi fuldført en ordre hos pejsebrand.dk, og det sidste du skal gøre er at bekræfte ordren. Når du trykker her, vil du kunne se, at vi har været hele processen igennem, fra forsendelsesinfo, betalingsinfo, bekræfter, og næste gang er vi færdige. Tak fordi du handlede hos pejsebrand.dk. Goddag og velkommen til pejsebrand.dk, hvor vi i dag skal kigge på, hvordan du bestiller et af vores produkter. Det første du naturligvis gør er at indtaste webadressen www.træsand.dk, hvorefter du kommer ind på vores forside, som altid er repræsenteret ved de tilbud, som er gældende på nuværende tidspunkt. Ved at scrolle lidt ned på siden, kommer alle tilbudene stille og roligt frem. Vi kører lidt op igen. Ude til venstre på forsiden er der forskellige kategorier, som vedrører vores produkter. Det vil jeg komme tilbage til på et senere tidspunkt i en anden video, for i dag skal vi kigge på, hvordan du handler på pejsebrand.dk. Når du har kigget lidt på de gode tilbud, går du ind i midten af skærmen og trykker på bestil brænde her, hvorefter du kommer videre til selve webshoppen. Lad os gøre det klart med det samme. Der er ikke foretaget nogen bestilling eller noget køb, før du har været hele processen igennem. Så der sker ikke noget ved at trykke på lidt kurv og andre ikoner, da det først er, når du godkender til allersidst, at du køber produktet. På forsiden kan vi se de tilbud, som også er gældende her, ved eksempelvis 9 og 10 paller osv.